Her er alle børnene. De leger udklædningsleg. Ej, hvor er I fine alle sammen. Og hold da op, Mohammed. Du er da godt nok en flot cowboy. Men jeg vil hellere være en prinsesse. Jamen, så lad os da finde en kjole til dig. Så børn, nu skal vi ud og have frugt. I kan lægge jeres udklædningstøj hen i skuffen og komme med ud og få noget at spise. Men jeg vil bare gerne beholde min kjole på. Hvad synes I? Skal pædagogen give Mohammed lov til at beholde kjole på, når de spiser? Klik her, hvis I synes ja, eller klik her, hvis I synes nej.